sætter ud op i køkkenet tør, og så laver du sådan sindssygt hurtigt i efterhånden. Jeg har simpelthen ikke motorik. Jeg ligger lige ned. Det var en fylde. Ja, det var bare en fylde. Det er jo ikke min skyld, at det glemmer bolde. Jeg synes, det er super sødt af Lynge. Hvad fuck, mand? Det er propellen. En sur skænke. Ej, Lasse, det er mig. Hvordan føles spillet? Det er pisse godt. Har du noget at sige? Faktisk ikke andet end, at det er fodbold, og det er dejligt. Vi alle sammen giver Greve en krammer på vej over, fordi han normalt er til at passe på jer og sørge for at tingene er slået, ikke? Næste stop, Møllemosen. Drej til venstre om 200 meter. Er du tilfreds med træningssynet? Ja, jeg var god i dag. Så snakkes skud. Bum!